Der er meget på spil. Vi glæder os. Ja. Jeg tror, vi klarer os, men det kunne selvfølgelig være fedt, altså at vende i landet, synes jeg. Mit projekt går ud på at definere den perfekte europæer. Jamen, jeg har lavet en anti-rynkecreme ud af fedtstofferne i æbleskræm. Vi arbejder med nogle af de problemstillinger, der kan være ved at kolonisere månen. Vi vil gerne i konkurrence i verdenshavene. Jeg har kortlagt de kompositoriske parametre bag køernes oxytocinudskillelse for at optimere deres produktivitet. Og indtil videre tyder det på, at vi kunne nøjes med 15.000 færre køer på landsplan. Der er enormt meget opfindsomhed, og man kan jo ikke andet end have god tiltro til Danmarks fremtid, når man tænker på, om det er dem her, der er fremtiden. Med så mange kvikke og engagerede unge mennesker, så får vi en god fremtid. Man føler sig som en forsker, man føler sig som om man har lavet et rigtigt videnskabsprojekt. Sådan bliver man også set på, når man er her, at alle, altså vi er fremtiden inden for det her, og altså det er bare fedt. Det er superstjerner, det her. En ting er at kunne spille fodbold og jonglere med bold, men at finde på ting, der ikke eksisterer, og forske i det, er meget mere værd. Nu tror jeg nok, det er på tide, at vi hylder dem, som de har fortjent. Vi må uddele nogle præmier. Ja. Så er det lige om lidt. Første vinder er Jasmin El Yusuf. Jeg havde slet ikke sådan regnet med det, altså bare sådan, at jeg navnet lige råbte op, og så ligger over. Der hvor min navn råbte op, der tænkte jeg bare, yes, det har været sygt fedt. Jamen altså, jeg har lige vundet. Det betyder utrolig meget for mig. Altså, jeg har jo arbejdet på det her projekt så længe, og jeg har brugt så mange timer på det. Og det er bare fedt, at man ligesom bliver belønnet for alt det arbejde, jeg har lavet. Unge forskere, junior og førsteklasse. Det er jo en vild anerkendelse. Altså, jeg går bare nørder i min verden. Noget, som jeg finder interessant, det er, at man får så stor en anerkendelse fra folk, der også disse kulturtaler i, hvad man selv går og laver. Det er vildt.